Godmorgen. Hvad dag er det i dag, Kio? Det er lørdag, tror jeg nok. Søndag. Søndag? Ja. Det er søndag. 2006, Rock am Ring. I går... Så vi Metallica i Sødt Plains. Jeg så i 2 minutter, og så gik den. Så vi gik til en skid. Ja, det er også sådan. Så vi The Plains. Og så Plains. Og Bloodhound Gang. Der er en gang, så er det lige sådan noget. Ja, men bortset fra bands, hvem kan huske noget? Ja, jeg er over ved. Og så drak vi en øl. Hey, vi fik nogle nye venner deroppe. Ja, Der skal vi op igen. Så jeg drak en masse op og ind op. Og hun havde bare en perfekt krop i sig. Ja, men ikke særlig køn ansigt. Hvorhen er det lige meget? Men hun gav øl. Ja. Bisse, eller... Nej. Og det er søndag morgen, og jeg har syntes, Er det godt. Det er godt nok tydeligt, det der, Jacob. Når anden gang kameramand bliver nødt til at gå og sparke med løgn. Ja, forresten, den søndag sparkede Jacob i løgn i går. Det var sjovt. Ja, da vi stod foran scenen med det danske flag, der gik Jacob lige fuld af knækket fuldstændig sammen. Very hard. Hvad hørte vi på det tidspunkt? Kvæld og fed. Ja, vi hørte også Kvæld og Fed. Ja, vi hørte Kvæld og Fed. Og han var så lækker. Og vi så Soulfly. Og Bloodhound Gang. Tak. Ja. Jamen, det kan vi ikke sige her. Og Darkness. Ja. Så er der en nummer af Darkness. Åh ja. Darkness. Så I det Darkness? Noget lige at se nummer. Ja, var det okay? Det ved jeg sgu da ikke. Han var grim og sang lyst. Ja. Og så? Okay, jeg synes, det er faktisk, at jeg kan gøre det. Jeg tror, jeg vil slå det bare ned i. Lad mig lidt at være bredt, så. Nej, jeg slår det ned ind. Jeg så det godt, ikke? Jeg så det godt. Ja, jeg så det godt, det er lige lidt. Film det, Kåre, film det. Kåre, helt efter film. Det er nok ikke en del af dagbog, det der. Vi vil se det. Det skal med. Fra Kåre. Vi skal ned og ligge foran os. Ja, jeg synes, det er ved at være rutine. First person brækket. Ja. Og det synes jeg først, så sidder hjemme og på, hvad det er mig. Nå, ikke okay. Vinder du mere, Jacob? Ja, sådan. Ja. Nu var de 2 fingre, du fejl på Åh, det lugter. Hey, har du sat en pakke Ja. Godmorgen også til dig. Så er Jacob frisk. Ja. Og kæft for mig egentlig også fuld i går, lige inden vi gik op på banen. Ja, jeg har ikke kastet op en eneste gang hernede. Jeg kunne kaste op. Det er heller ikke. Der er kun en. Du er? Det er heller ikke. Jeg bruger mig aldrig. Der skal whisky og 96% til. En gang. Ja, det gør jeg sammen med en Smitty. Eller han gjorde det ikke, jeg gjorde det. Jamen, Søren, har du kastet op? Vi har lige fundet ud af, at mennesker skal alle sammen drikker helt nok. Nej, nok. Jeg kan bare ikke finde mig. Der skal 96% til. Nej, det er jeg slår det hele ansigtet på ham. Det er vildt godt. Jacob, du skal ikke tage det væk. Det er lige hvad på gamer. Det er virkelig sejt. Hey, jeg slår ham i hånden med den her. Det hjælper ham. Nej. Det er den lugten derovre er nok. Jacob. Nå. Der ligger en kyllingerulle eller i posen der. Ja. Og lige der. Der. Now, would you have seen him right now? Could you have seen him? Right now? Yes. Ja. Det synes jeg godt, det er ikke klogt.
Og så jeg kan ikke forstå, hvordan det kan være svært ved at lære noget. Jeg kunne lige sige, det er bedre. Ja,